Hej alle sammen, vi vil gerne fortælle om EU og flygtningekrisen. Det er den største krise i 70 år. Flygtningekrisen er verdensomspændende og forværres år for år. Ifølge FN er næsten 60 millioner mennesker drevet på flugt fra nød, krig og katastrofer. Af dem har 13 millioner mennesker forladt deres hjemland for at søge ly andre steder i verden. Siden 2011 er over 2,3 millioner flygtninge og immigranter kommet til EU for at søge asyl. Ud af de 2,3 millioner er der 353.670, der kommer fra Syrien, og Syrien er det land, hvor der kommer flest flygtninge til. Grunden til, at der kommer så mange flygtninge fra Syrien, er fordi, at Syrien er faldet fra hinanden i borgerkrig. Byerne er blevet bombet, hvilket går ud over de civile. De har ingen penge, fordi der ikke er jobmuligheder derhen, og så er det ikke sikkert at bo derhen. De civile vælger at sælge alt, hvad de ejer, for at have penge nok til at flygte til et andet land. 90% af dem vælger at flygte til andre lande i Mellemøsten. De, der vælger at flygte til Europa, skal af med 50.000 til 100.000. Det er typisk unge mænd på 20-25 år, der flygter til EU. Deres mål er at få et job, så de kan forsørge deres familie i hjemlandet. For mange flygtninge er vejen til Europa en farefuld færd i skrøbelige og overfyldte fartøjer over Middelhavet. Mange kan klare sig med en flybillet, da de har mulighed for at få vise. De flygter igennem ruter over Middelhavet fra Tyrkiet til Grækenland eller fra Libyen til Italien. Derfor er der mange flygtninge i Grækenland og Italien. I Grækenland er der 229.460 flygtninge, og i Italien er der 115.500 registreret. Derfor råber Grækenland og Italien om hjælp til EU. Men hvad gør EU? Ja, det er et godt spørgsmål. EU har lavet den såkaldte EU- og Tyrkiet-aftale. Formålet med denne aftale er at stoppe flygtningestrømmen fra Tyrkiet til de græske øer. Aftalen bygger videre på den aktionsplan, som EU og Tyrkiet tiltrådte den 29. november 2015. Her forpligtede Tyrkiet sig at slå ned på menneskesmuglerne og give de 2,5 millioner syrere i landet øget adgang til arbejdsmarkedet. Til gengæld har EU sagt ja til at give Tyrkiet 3 milliarder euro til brug for flygtningeindsatsen fremskynde visumfri adgang til EU og åbne et kapitel i forhandlingerne om EU-medlemskab i Tyrkiet. Ingen af dem har dog overholdt denne aftale, men oven i den kommer der 9 punkter. Det første punkt er, at Tyrkiet skal tilbagetage alle irregulære flygtninge, som sejler til de græske øer efter den 20. marts. For at leve op til internationale regler understreges det i aftalen, at alle former for masseudsendelse er udelukket. Alle vil få individuelt registreret og behandlet deres asylsøgning i Grækenland. EU betaler derefter for at blive fragtet tilbage til Tyrkiet, som forpligter sig på, at de vil blive beskyttet i overensstemmelse med internationale standarder for flygtninge og ikke bliver sendt tilbage til deres oprindelsesland. Det andet punkt er, at EU forpligter sig på at modtage en syrer fra flygtningelejren i Tyrkiet for hver syrer, der bliver sendt tilbage til Tyrkiet. Særligt udsatte flygtninge vil blive prioriteret. For at ødelægge motivationen til at rejse illegalt til EU, vil der samtidig blive givet en fortrinsret til migranter, som ikke tidligere har rejst ind eller forsøgt at rejse ind i EU. I første omgang skal syrer fordeles inden for tidligere løfter fra EU-landene om at omfordele samlet 72.000 flygtninge. På grund af retsforbeholdet er Danmark ikke en del af denne aftalte omfordeling. Det tredje punkt er, at Tyrkiet forpligter sig på at tage alle nødvendige skridt for at forhindre nye illegale ruter over hav eller land fra Tyrkiet til EU i at opstå. Der er ifølge EU-kilder især bekymring for, at migranter i stedet for de græske øer vil forsøge at nå Ungarn eller Rumænien. Det fjerde punkt går ud på, at når antallet af irregulære overfarter fra Tyrkiet til Grækenland er afsluttet eller i det mindste er blevet vedvarende reduceret, vil EU-landene aktivere et frivilligt humanitært modtageprogram for flygtninge. Her vil frivillige lande tilbyde at tage imod syriske flygtninge fra lejre i Tyrkiet. Danmark er ikke blandt de frivillige lande. Det femte punkt går ud på, at tyrkiske borgere skal senest ved udgangen af juni 2016 have ret til visumfri indrejse i alle 28 EU-lande. Det kræver, at Tyrkiet ligesom andre lande opfylder i alt 72 kriterier. Det skal ske inden udgangen af april, for at en beslutning kan træffes i juni. Det sjette punkt går ud på, at EU vil sammen med Tyrkiet øge tempoet i udbetaling af de 3 milliarder euro, man stillede til rådighed i den 29. november.
I løbet af påskeugen skal EU og Tyrkiet identificere konkrete flytningeprojekter. Det 7. punkt går ud på, at EU og Tyrkiet hilser velkommen, at arbejdet med at udbygge den fælles toldunion fortsætter. Det 8. punkt går ud på, at i forhold til forhandlingerne om EU-medlemskab udtrykker EU og Tyrkiet tilfredshed med, at man i december åbnede kapitel 17 i de langstrakte forhandlinger. Samtidig forpligter parterne sig nu på at åbne kapitel 33 inden udgangen af juni. Andre kapitler kan åbnes senere. Et land skal i alt opfylde 35 kapitler for at blive medlem. Det 9. og det sidste punkt går ud på, at EU forpligter sig på at samarbejde med Tyrkiet om alle fælles indsatser for at forberede de humanitære vilkår i Syrien. Formålet er at give de syriske befolkning mulighed for at bo i mere sikre områder i deres eget land. For kort tid siden diskuterede EU-landene, hvordan man frivilligt skulle fordele 40.000 flygtninge for at lette presset på Italien og Grækenland. I august steg antallet af flygtninge og immigranter, som tog til Grækenland fra Tyrkiet. Langt de fleste rejste videre mod nordlige EU-lande, og i dag er EU-kommissærens formand, Jean-Claude Juncker, kommet op med en plan for en tvungen fordeling af yderligere 120.000 flygtninge fra Italien, Grækenland og Ungarn. I alt 160.000 flygtninge skal ifølge planen fordeles over de kommende 2 år. Planen om de tvungne kvoter ventes at føre en hård debat blandt EU-landene. Uanset hvad kan man blive enige om, står Danmark, Storbritannien, Irland, står som udgangspunkt uden for aftalen på grund af forskellige forbehold. EU-kommissæren foreslog i maj 2015 i kvotesystem fordeling af asylansøgere i EU. Fordelingsnøglen havde indbygget 4 vægte, der påvirker det antal asylansøgere, som det enkelte land i givet fald skulle tage. Landets befolkningstal 40%, BNP 40%, arbejdsløshed 10%, antal asylansøgere mellem 2010 og 2014 10%. Udover aftalen med Tyrkiet har EU også et fælles asylsystem, fordi EU er et område med åbne grænser og fri bevægelighed. På grund af et retsforbehold er Danmark som udgangspunkt ikke med i den fælles asylpolitik. På visse områder er Danmark dog alligevel med og har forhandlet parallelaftaler. Det fælles europæiske asylsystem drejer sig om 4 spørgsmål. Hvilket land behandler asylansøgeren? Hvordan skal asylansøgeren behandles under ansøgningsprocessen? Hvordan skal ansøgningen behandles, og hvem kan opnå asyl? Det første spørgsmål er, som sagt, hvilket land behandler asylansøgeren? Det er reglerne i det såkaldte Dublin-system, der fastlægger, hvilket land, der har ansvaret for at behandle ansøgningen. Hovedreglen siger, at det land, asylansøgeren først ankom til og blev registreret med fingeraftryk i, skal behandle ansøgningen. For at identificere asylansøgerne har EU opbygget en database med asylansøgernes fingeraftryk. Den database hedder Eurodac. Danmark deltager på trods af retsforbeholdet i samarbejdet gennem parallelaftale. Det næste spørgsmål er, hvordan skal asylansøgeren behandles, mens ansøgningen undersøges? EU har fastlagt regler for, hvilket vilkår EU-lande skal tilbyde asylansøgerne. Det handler blandt andet om kost, mulighed for at arbejde og at modtage hjælp, hvis asylansøgerne bliver syge. Danmark deltager ikke i dette samarbejde, men lever op til hovedparten af kravene gennem dansk lovgivning. Det tredje spørgsmål er, hvordan skal ansøgningen behandles? EU har fastsat minimumstandarder for behandling af ansøgninger, f.eks. tidsfrister, asylansøgerens mulighed for at få juridisk rådgivning og klageadgang. Danmark deltager ikke i dette samarbejde, men lever op til hovedparten af kravene gennem dansk lovgivning. Og så er det sidste spørgsmål. Hvem har ret til asyl? EU's regler for, hvornår en asylansøger er kvalificeret til at få asyl, bygger hovedsageligt på internationale regler i FN's indflytningskonvention fra 1951. Flygtningekonventionen siger, at personer, der er individuelt forfulgte, har ret til beskyttelse, det vil sige asyl. Disse kaldes konventionsflygtninge, eller bare flygtninge, og de har en række rettigheder. De må for eksempel ikke sendes tilbage. Udover de rettigheder, der følger af konventionen,
giver EU-reglerne dem yderligere rettigheder. De har f.eks. ret til lægehjælp, uddannelse og sociale ydelser. Done. Fedt, mand. Men du skal altså klippe i meget i det. Ja, det